Hej, Morten Bæk, Silkeborg IF, studerer sport management i Aalborg. Jeg er i gang med at lave en opgave, en skoleopgave omkring et nyt koncept. Jeg laver noget Mannerheims arrangement, eller tilbyder at lave noget Mannerheims arrangement i forbindelse med SIFs hjemmekampe. Dertil har jeg ringet rundt til nogle trænere i nogle serieklubber i Silkeborg omegn, for at høre lidt om, hvordan de synes om den her idé. Det fik jeg faktisk en hel masse fede kommentarer på, fede reaktioner på, og dem kunne jeg godt tænke mig at dele lidt mere. Hvis I vil se. Og selvfølgelig jeg glæder mig rigtig meget til at forhåbentlig kunne tilbyde det her. Så det håber jeg, vi tager godt imod, hvis det kommer så langt. Ja, kan du hjælpe mig med det? Jeg er gammel, så er det ikke dig? Det er ikke dig, jeg skal have fat i, så. Nå, okay. Men nu skal du... Jeg er rimelig god til at det er Morten, der spiller på første hold, ikke? Det er det nemlig. Ja, det går din far herovre nu. Jamen, lige nu der går jeg bare og passer ham derhjemme. Nå. Ej, han arbejder... han har sport direkte i Aarhus. Nå, okay. Så det får han tiden til at gå med. Jeg har spillet meget mod at fortælle dig herovre i den alder herovre. Okay. Og det skal jeg lige have sagt til ham så. Ja, ja. Du kan godt huske ham. Ja, det er væk. Ja. Jeg har lagt rundt på sammen med ham, og han kendte det rigtig godt job. Og så bliver jeg næsten nødt til at spørge dig, hvad husker du min far som? Altså, hvordan? Jamen, jeg husker ham jo mest, da han kom frem, da han spillede sportbakken, ikke? Ja. Ham og Lars Lundqvist, ja. Okay. Ja. Du kan godt være, du har en eller anden... Ja, okay. Jamen, det er bare det, er det han selv går og siger. Jeg havde håbet på, at du havde noget andet at sige. Nej, det var kun positivt. Åh, det var godt. Ja, det er jeg glad for at høre, Leo. Så har jeg et afgørende spørgsmål. Kunne I finde på at tage på maskotpark sammen, hvis nu det var en god mulighed for det? Ned og se os spille? Den her pakke her, det var sådan lidt det, jeg kunne finde ud af, om det var noget, som folk i Silkeborg omegn i... Ja, det her segment, dem der godt kan lide at drikke en øl og spille lidt fodbold, ja, og hygge sig sammen, ja, ikke? Ja. Om de kunne være interesseret i det? Og det er det, jeg godt kunne tænke mig at høre. Det er helt sikkert på, det vil de gerne. Ja, fedt. Det lyder som en god idé. Fedt. Jeg synes ikke, at ideen den lyder dumt. Det gør jeg ikke.